Ja, det er Christine, der lige vil fortælle lidt om, om laktose er til stede, eller om laktose ikke er til stede. Og det vi ser her, det er, at vi har et regulatorgen her, som jeg har gået igennem en proteinsyntese, hvor det er blevet transkripteret og translateret, og så har man fået dannet ved aminosyrerne her, så har man så fået dannet et protein her. Og det der så sker heroppe, det er, at vi har ikke noget laktose til stede, så derfor så går det her repressorprotein her, som er blevet dannet op, og så går det op og binder sig til operatoren her, som er en del af den operon, vi har heroppe, som dækker over hele promotoren, operonen, og så dækker den over strukturgenerne, som her er de tre her, som vi ser. Og når vi så har det her repressorprotein, som går op og binder sig til operatoren, så forhindres RNA-polymerasen, den grønne trekant, eller firkant her, den forhindrer sig i at gå hen og gennemføre en transkription af strukturgenerne, hvorfor der så heller ikke bliver dannet noget laktose. Modsat så har vi så det, der sker hernede, hernede hvor vi så har laktose til stede. Så ja, der sker det samme herude til venstre. Men så repressorproteinet, det vil så op, og så vil det binde sig til operatoren, ligesom før. Men så sker der det, at vi har noget laktose, som er til stede, og en del af den laktose, det omdannes til allolaktose, som går op og binder sig til repressorproteinet, hvorved at strukturen på repressorproteinet det ændres, sådan så at repressorproteinet ikke længere kan binde sig til operatoren heroppe, og derfor så heller ikke kan forhindre den her transkription til at foregå, hvorfor RNA-polymerasen så går ind og gennemfører transkriptionen af strukturgenerne, og så kommer den, og så ser man så her, at vi har mRNA her, som så går hen og bliver dannet, eller går hen og laver translation hernede, hvor vi får dannet til slut de her de tre strukturgener, de bliver transkripteret, som vi ser, hvorved vi får dannet de tre enzymer, som vi ser hernede, alfa eller beta galak. Ja, det er lige meget, hvad de hedder, men vi får dannet de tre enzymer hernede, når laktose er til stede. Ja, og her der har vi så en figur over tryptofan og den betydning, det har, om tryptofan er til stede eller ikke er til stede. Og her ved tryptofan, der er det modsat af ved laktose, fordi ved laktose, der kunne den her transkription kun foregå, hvis laktose var til stede. Og her ved tryptofan, der er det nemlig der er omvendt. Her på det øverste figur A, der ser vi, at tryptofan ikke er til stede. Figuren er opbygget ligesom den anden, vi havde før, hvor vi havde det her gen, hvor der blev dannet RNA-streng, og vi har fået det her protein hernede, som fungerer som en inaktiv repressor, fordi man kan jo også se, nu har de lavet det så fint som et lille puslespil, at den passer simpelthen ikke ind op i operatoren. Og derfor så vil der blive dannet tryptofan, når der ikke er noget i cellen. Og så ser man, at den her inaktive repressor kan ikke binde sig op i operatoren, op i operonen, så derfor så kommer den ind, og så bliver der lavet en transkription heroppe af RNA-polymerasen i den lille, det ligner næsten et lille påskeæg, der ligger lidt ned, kommer ind og laver af de fem strukturgener her, som koder for dannelsen af tryptofan. Og det er jo så også det, vi ser her, hvor de kommer ned, de fem strukturgener, som de bliver lavet som, de bliver transkripteret over i mRNA'en, som kommer ned, og så bliver der dannet en tryptofan. Hernede der ser vi så, at der er tryptofan til stede i cellen, og der er det jo faktisk skidesmart, at den så ikke danner noget, når den allerede har det. Fordi det der sker, det er, at vi har helt nøjagtigt det samme protein som før, men her der har vi tryptofan, og det går ind og binder sig til det her, det her protein, som er blevet dannet, hvorved at det ændrer strukturform præcis som ved laktose, og så går det op, og så passer puslespillet sammen. Og så ser vi, at RNA-polymerasen i form af det lille påskeæg ikke kan komme henover, hvorfor der ikke foregår nogen transkription, og der derfor heller ikke bliver dannet mere tryptofan, hvilket er meget smart, når der ikke er brug for det.